Hej og velkommen til min lille mikroside omkring farligt gods. Nærmere specifikt ADR-kurser. ADR-kurser er en ting, der skal til for at få lov til at køre med farlige godser ude på landevejen, og ellers så kommer de kære myndigheder og laver ballade. Målgruppen for forløbet, det er naturligvis personer, der skal transportere det her farlige gods, og kravet til dem, det er, at dels så skal de have et kørekort. Uden kørekort, jamen, hvad skal man så bruge det ADR-bevis, det kan man spørge sig selv. Og udover det, jamen, så skal man kunne læse og forstå dansk. Det er et krav fra styrelsen af. Oppe i toppen heroppe, der har jeg 4 små faner, og inden jeg nu hopper videre til den næste fane, så der står noget omkring en tekst, jeg kunne tænke mig, at der stod på vores side på en eller anden vis, ikke lige den udformning, men en anden udformning, at kursisten så vidt muligt skal medbringe nogle fotoeksempler på, hvordan virksomheden håndterer farlig gods i forbindelse med både med normal transport og eventuelt uheld. Det vil give noget basis for noget dialog og noget fælles udveksling omkring, hvordan gør man egentlig rundt omkring. Fordi ofte så er det sådan, at der skal bare en til at åbne ballet, så danser alle med. Men er der ikke nogen, der åbner ballet, jamen, så er der sgu ikke nogen. Så er det bænkevarmer alle sammen. I den næste felt over, der står noget med 40FG billede. Det er bare noget sådan lige lynhurtigt fundet. Det var der i hvert fald et uheld. Det her er godt nok et tog. Men det kunne også have været et modulvogntog eller på anden vis. Og så kan skaden også være stor. Og den sidste fane, der står noget med ADR-forum, og i ADR-forum, der er det så tanken, at det skal udvikles til, at man har noget dialog, sådan så at man har mulighed for at have nogle spørgsmål, nogle svar, altså at man har noget, så man kan udnytte de ting, der er hent igennem tiden, eller de spørgsmål, der ligesom har været aktuelle, for belyst og drage anvendelse af den viden, som er sparet sammen. Omkring transfer, så er transfer mellem kursistens hverdag og teori, så kan det være en rimelig svær disciplin. Og årsagen er her, at vi ligesom ikke beder om at få de her informationer ude fra virksomhedens og arbejdsgiverne af omkring, hvordan man håndterer tingene, så man ligesom kan drage noget fælles nytte af en fælles viden. Man kan sige, at det vil være oplagt at få noget fælles fodslag til, at jamen, her der gør man sådan, og der har man aldrig skader. Her gør man sådan, og der har man masser af skader. Hvorfor så ikke arbejde hen mod et mål, der siger ingen skader? En af årsagerne, det kunne være, at som tidligere nævnt, kursisten kan tilmelde sig op til 8 dage før, og 8 dage før, hvis man først skal til at finde noget materiale i dagligdagen, mens man også skal passe sit arbejde, så kan det være lidt af en udfordring. Men på den lange bane, så tænker jeg, at det kunne være en absolut mulighed og være værd at arbejde videre med.
Den vidensdeling, der foregår, det er jo typisk mellem kursist og skole. Den fungerer udmærket, men virksomheden, den er jo sådan den skæve ben. Den er bare interesseret i, at vi får gennemført. Det vil sige, at virksomheden har normalt opfattelsen af, at det er nødvendigt onde. Så de er helt klart interesseret i, at deres medarbejdere kan komme igennem og få bestået den her prøve, så han kan passe sit job. Kursisten er generelt interesseret i at overholde reglerne, og på bedste vis få nogle gode dage sammen med andre chauffører, og positiv for at deltage i forløbet. Og skolen er naturligvis interesseret i, at kursisterne får et godt udbytte af forløbet og får en lejlighedsvis opsamling, viden, der kan danne transfer til næste hold. Tak fordi I lyttede. Kom godt hjem.